Rose. Det er mig, Mathias. Og jeg er i gang med søg. Jeg står sammen med en anden YouTuber. Jeg er lige på vej over til ham. Anna! Ja, det var det. For den anden jagtning. Der er nogle andre, de andre drenge. Jeg skal lige se, om man kan fiske. Jeg skal lige finde noget snor. Så kan jeg fiske. Jeg skal lige over og se til de andre. Vi er sammen med Victor. Sammen med ham der Victor Weber. I kender ham nok. Så står jeg også sammen med hans lillebror. Vi er ved den her sø. Jeg skal se, hvorfor jeg lige går lidt væk. Fordi at... nej. Det er fordi, at jeg er bange for at tage min telefon. Ja, det er derfor. Men der er noget derude. Det. Jeg laver en ny video. Jeg har lige fundet en af mine venner. Vi er YouTubere begge to. Gå ind og følg ham. Han laver meget gode videoer. Nå. Jo, dog, baba, jeg slutter denne video.